skal vi i gang med nogle skulderøvelser, hvor vi har særligt fokus omkring muskulaturen omkring skulderbladene og selvfølgelig de stabiliserende muskler heroppe omkring skulderhedet. Så starter I med ligesom at prøve at skyde skulderbladene lidt fra hinanden. Det er rigtig fint her. Rigtig godt. Så prøver I at falde lidt ned i det, så de får skulderbladene mod hinanden, uden at svare i lænden. I holder den her position, som hvis I havde planken, så trækker navlen op. Så al bevægelse sker heroppe omkring skulderbladene. Prøv at skyde ryg igen. Hold position i mave og ryg, og så fald sammen igen i skulderbladene, så de kommer mod hinanden. Flot.